Godmorgen derude. Ja, så skal vi sgu til det igen her på Bornholm. Jeg ved ikke, om man kan se det, men der daler meget, meget små fnug ned fra himlen lige nu. Kun meget, meget, meget lidt. Men ja, det er der. Det er fuldstændig latterligt. Fuglene synger. Blomsterne, de er kommet op, og alligevel så skal vi have fucking sne. Jeg fatter det ikke. Kan det ikke bare gå? Gå væk, gå væk, gå væk. Vi vil have sommer, vi vil have sommer. Vi gider ikke have det lorte fucking sne. Slut med det. Giv mig sommer, giv mig sol. Vi bor på Bornholm, altså. Det er solskinsøen. Det er ikke fucking Grønland. Nå, god dag til jer. Hej.